Hej, og velkommen til 6464. Velkommen til en lille hurtig julevlog her. Så før vi begynder, så vil jeg lige sige, at Miki han er ikke i dag. Han har forladt mig. Han er i Amerika. Pakistan er Amerika! Så først og fremmest, så vil jeg gerne sige tak, fordi I tager så godt imod vores adventskalender. Den var virkelig, virkelig svær at lave, fordi vi havde mange tekniske problemer med den. Og så Ruben, der var... tekniske problemer. Okay, hvad for nogen havde vi? Vi havde først og fremmest, at vi skulle bygge hele tingen. Og vi kom lidt sent i gang, fordi Miki havde travlt i hele november. Så det var kun sådan den sidste uge eller sådan noget, vi havde til at bygge det hele. Og så begyndte vi så at optage, og det viste sig til, at serveren vi kørte med åbenbart ikke helt kunne trække de ting, vi havde. Samtidig med, at Mikis computer er en bunke lort med tis på. Så vi havde mange problemer med, at Miki han simpelthen laggede. Så meget, at enten var frøs helt i spillet, eller blev smidt ud af serveren konstant. Det var virkelig, virkelig irriterende. Så det endte faktisk med, at vi måtte optage advent 3 om igen, fordi der simpelthen var så mange problemer. Det var umuligt at redigere til noget... Det var umuligt at redigere til noget godt. Så derfor så måtte vi lige tage det om igen. Men heldigvis så lykkedes det at få en okay ting ud af det. Fordi vi havde nemlig endnu en gang tekniske problemer med, at jeg ikke længere kunne finde det gamle map, som jeg ellers havde taget en kopi af, hvilket var åndssvagt, så vi blev nødt til at bruge en gammel version af den. Hvilket gjorde mange af de ting, vi havde ikke fungeret, som vi skulle, og det var bare virkelig, virkelig irriterende. Men det lykkedes os at få noget ud, som endelig var okay godt, og jeg er faktisk ret glad for den måde, jeg fik redigeret den sidste... Den fjerde advent på med den lille rejse, vi havde. Det var rimelig sjovt. Og i dag, det er nu en ting, jeg gerne vil snakke om. Jeg har fået mig et nyt redigeringsprogram, og det er nok lagt mærke til med alle de bevægende billeder og alt det her nu. Jeg har endelig fået Premiere Pro, hvilket er 1000 gange bedre end Windows Movie Maker, som jeg har brugt resten af tiden. Altså, på eksempel til, hver gang, at vi skulle lave et eller andet, du ved... Hver gang vi skulle have noget til at bevæge sig over skærmen, så blev jeg nødt til at gøre det ind i et optagelsesprogram, ligesom nu for eksempel i et øjeblik. Så jeg kan for eksempel gøre sådan her. Jeg kan for eksempel gøre sådan her. Skal en teknisk problemer. Det synes som om tekniske problemer bare er sådan en ting, som det sker for os konstant, altså. Også hver gang vi skal til at optage noget, så går der sgu altid 1000 ting galt, så det tager en time, før vi kan begynde. Sådan her. Så hvis vi skulle have noget til at bevæge sig over skærmen, så vil det fungere sådan her. Så placerer vi billedet, og så skulle jeg manuelt flytte rundt på skærmen med min mus, hvilket gør det rimelig svært. Sådan der for eksempel. Så det er en altid svært at få det til at gøre, som man ønsker. Tak for Premiere Pro, så kan jeg nu tilføje en optagelse, eller tilføje et billede, eller en video, eller et eller andet automatisk. Inde i programmet, inde i optageprogrammet, og så kan selv bestemme, hvor det skal bevæge sig henad. Meget nu, jeg kan meget let at placere, hvor det egentlig skal være. Så det er rimelig lækkert. En anden ting, som mig og Mika har tænkt på, det er, at vi har tænkt os at komme lidt mere i kontakt med jer derude. Og det har vi tænkt os at gøre med nogle vlogs og nogle Q&A's osv. Og vi har faktisk planlagt endnu en Q&A. Vi har gjort en før, og den fik egentlig en rimelig god respons. Så vi tænker, at det prøver vi at starte med igen. Så hvis I har nogle spørgsmål... Så skal I bare skrive det ned i kommentarerne, eller skrive til os på Facebook eller Twitter eller sådan noget, og så kommer man med en question and answer video, hvor I vil få svarene på de spørgsmål. Og så her kommer en lidt dårlig nyhed for mig i hvert fald, og det kan også betyde en lidt dårlig nyhed for jer. Jeg gik tidligere på en skole, der hedder Syddansk Erhvervsskole, og prøvede at uddanne mig selv til mediegrafiker. Problemet ved mediegrafiker er, at jeg kan ikke fortsætte min uddannelse, uden jeg har en praktikplads. Og siden det ikke lykkedes mig at få en praktikplads, så prøvede jeg at søge ind på skolepraktikken på skolen. Men jeg kom heller ikke ind der. Hvilket nu betyder, at jeg bliver nødt til at finde mig en ny skole at gå på i et halvt år. Indtil at jeg kan starte på en HF eller sådan noget efter sommer. Og jeg har nogle tanker om, at det måske kunne være en højskole, jeg ender på. Hvilket er lidt sådan en efterskole, hvor du skal bo på selve skolen. Og det kan blive lidt svært at komme til at optage eller livestreame eller sådan noget derfra, fordi det er en skole fyldt med teenager, du ved. Der er larm over det hele konstant nærmest. Og det bliver meget svært at besøge Miki, så vi kan ikke rigtig lave så mange real life videoer igen. Så det kan måske betyde, at hvis jeg ender med at gå på den skole der, så,
så bliver det lidt svært at få lavet nogle videoer til jer. Der er selvfølgelig mulighed for, at vi kan gøre det, og jeg kommer nok hjem i nogle weekender eller sådan noget, men det er bare, hvis det bliver sådan, så bliver det lidt svært at informere dig om. Men jeg kan altid lave en video, der forklarer mere, når jeg ved mere, fordi lige nu kan jeg ikke sige så meget, fordi jeg har nogle forskellige slags skoler i tankerne. Men det var alt, jeg havde for den her lille video her, og jeg håber, I har været rigtig artige og fået nogle gode gaver. Forhåbentlig har I været lige så artige som jeg er. Du får kul i år. Hold mund, julemand. Jeg er julemanden nu.